så 30 sekunder til starten går, og jeg så godt sige allerede nu, at Peter Mikkelsen, han er en ret stor favorit. Men Mette Tchaikovsky, han kan et par kompositioner, kan jeg godt sige dig, Morten, i alfaen der. Det er sådan en 1,8 liters turbo, han kører i. Den er slet ikke så tosset, sådan 75'er, men må det ikke det Peter, der er løbet. Vi får se, starten er ved at være der. Nu skal du altså holde stille med det. Ja, det er spørgsmålet. Det er en mindre, vi vil blive her. Tchaikovsky på tredjepladsen, og så har vi den problem for Kenneth Engelberg Olsen, sin VV. Det er sådan Mark 4, godt 4 eller sådan noget. Godt 4, eller 5 måske ikke. Nej, 3 må det ikke være værd. Det kan det ikke. 3 er. Vi skal være mere end 15 år gamle her. Det skal vi, ja. For at være lege med de unge. Men altså udover Kenneth Engelberg Olsen, ja, så har vi hele feltet afsted rundt på FDM i Jyllandsringen, og der er 2.257 meter at gøre godt med. Og de opfører sig pænt, indtil videre i hvert fald, og det lover godt for et løb her. Det er ikke en klasse, der er specielt kendetegnet ved, at man er hård ved hinanden. Man kører ikke ind i hinanden, sådan. Der synes jeg nok, vi ser andre klasser, hvor de er værre. Ja, der var der nogen, vi havde besøg af i sidste weekend, som... Det er klart svensker. Ja. Nå, men... Peter Mortensen? Nej, Peter Mortensen. Mikkelsen, ja. Ja. Mikkelsen, altså, den er god. Det er det. Og det er god mand også, tror jeg. Det er også en god mand, ja. Ja, det tror jeg. Så han snakker også af i går, Morten. Der er han også helt god. Det ved jeg så ikke rigtigt. Jeg tror. Og Henrik fra Kjell Korbæk på Oliver Clark. Kjell Korbæk, som er en BMW-træer, og så har han fået fat i nakken på den der støvsuger. Lige præcis, ja. Men det er jo altid kampen om andenpladsen, vi har mellem Oliver Clark og Kjell Korbæk, fordi start nummer 75 med Tchaikovsky, han skinner hans strafspil. Han er nemlig tustartet. Ja, det kunne jeg jo godt se. Altså, overhovedet jo lidt. Men de er jo ikke dommer over. Det er vi holder vi os for gode til. De er klogere. Synes vi. Nå. Ej, allerede her har jeg stillet mig ud til halsen, altså. Det er lige startet. Peter, jamen han kører væk, og nu kører han jo markant væk, fordi nu er det ligesom om, at Mente han får at vide, at den en Mente her, du skal ind til en stop and go, og det smadrer det. Altså nej, det smadrer det. I nakken, afhængig af hvor god han er til at tage 4 sekunder. Hvad siger du? Ja, til en straffebane. Til en straffebane? Ja. Det er kun det til en straffebane. Jeg skulle jo også bedre igen, så vi kan se snart. Jamen, det er bare at se. Johnny Christoffersen i som BMW i 36 med udbygget stjerner og det hele. Det er noget spoilerværk op bag på os. Også lidt kæmpet efterstjerner og så videre. Og nu er det jo ikke tidligere, meget tidligere næsten der, men den kom der rundt i maskot på. Og altså på det nye baneafsnit. Og der må vi afsløre morgen. Det kan vi ikke se. Nej. Så hvis der er nogen, der står derude og kigger, så må I godt lige sende en brev med informationer. Ja, fuldstændig. Og tage bare en vlog af, hvor vi får brug for det senere. Puff, kan man da alligevel rundt omkring, kan jeg se. Så anderledes er det da ikke. Nå, Mente, har han set det? Nej. Ikke endnu. Nu må han så prøve en gang mere. Der er 11 minutter. Heatet her. Så kan vi så lige så godt sige, det er. Er der nogen stor? Man kan sige, at fordelen ved køben meget fremskyldes, det er jo højst sandsynligt, at man har større sandsynlighed for at få smadret på det.
det er jo selvfølgelig det de kort formelkører altid har. Ja. Men i standardkører, der har det altså et princip, at der skal være bremseløs bag. Men langsiden har vi Frank William Kurt Petersen, Claus By Sørensen, Flemming Ove Mikkelsen og Torben Sørensen. Det er vi, ja. Og nu er det sådan, at i Young Timer, der har vi jo 3 forskellige divisioner. Ja, faktisk er der 4 forskellige divisioner, men det er primært 3 divisioner, der gør til start. Og det er jo forskellige bæltefægtforhold, og der skal man altså lige kende nogle faggrupper. Den er ikke så stærk i. Nej, hvis vi begynder at råde os ud af det og forklare, så har vi da tabt alle dem, der gider løbe til os. Lige præcis. Ja, han har heller ikke lyttet til os i hvert fald. Ja, den bliver flyttet. Fordi Mette han er jo fremragende. Jeg kan ikke måske næste kur. Skal blive klar for det er ikke noget, man får ros fra dommernes side, når man glemmer at se, hvad det er, der bliver signaleret. Det er egentlig altid en god trommelfinger, som kører. At når man efter starten har kørt første omgang, lige tjekke, er der nogen skrevet, der skal have noget straf. Fordi han vidste det jo. Det vil jeg tro. Ja, han har bare gået op i 2 gange på smårullet. Nu han er under starterens kommando, så... Men en ting er, at han selv bør vide, eller skal finde ud af, okay, jeg skal have en straf. Men der kunne altså også være en kører, han lå og kæmpe med. Ja, men så også... Nej, der er det. Jeg er en chauffør oven i købet. Okay. Men, og der kan man sige, Peter har jo givetvis set og det er jo det, man skal bruge den information, som er taktisk også i sit spil og sige, er det noget, der rammer mig? Rammer det ind i min konkurrent? Gør det, og det betyder så, det er det. Men nu kan jeg så se, at man tager skidt ind til så afregner man efterløb. Ja, og så er der så spørgsmål, hvad der bliver afregnet med, fordi det kan man jo. 6 sekunder eller 9 sekunder? 10 sekunder. Lige jeg snakker om 4 sekunder med den her strafskærm koster. Langs, ikke? Ja, så det er altså lige 2 gange lidt fakta, vi ganger op med. Du skal en tur i skole, tror jeg. Jeg troede, at det var sådan med sandsynlighedsberegning og den slags. Det gik så sgu lidt. Han er vel det, man kan kalde alfisti. Alfisti? Ja, det er. Så ved jeg ikke, hvad man kalder Peter Brunsen. Til gengæld så er det altså bragt den dyst, der er mellem Flemming Ove Mikkelsen i Korda, og så Claus By Sørensen i Velfærd. Ja, der er alligevel den forhold. Og det er jo altså en stadig reelle kamp om 3.-pladsen jo. Ja, det er jo lidt grund med det Tchaikovskis straf. Så er der lige nu har vi måske en anelse stillstand i situationen, men har vi også det, fordi hvad ved mellem Oliver og Kjeld. Der kommer Kjeld med en angreb igen, for enten er det lige stykke på det nye stykke, den nye bane, men det er afvist. Ikke klart. Nej, han gjorde sgu da ej. Det lykkedes. Kjeld er der forbi. Her mellem Vildrik og 44 Flemming Ove Mikkelsen. Ja, det er det. Men det er sådan set ligegyldigt, for det er godt race. Ja. Det er en 33 og en Toyota Corolla. Og så er der en Støjgaard.